Hej alle sammen. Jeg håber, I nåede sidste bekendelse. I dagens bekendelse kommer det til at gå lidt mere stille og roligt, og vi kommer til at snakke om definitionerne af de forskellige ord. Lad os lige blive enige om definitionerne af ord, så derfor er vi gået ind på den danske ordbog og skriver så prostitueret. Vælger vi den? Den siger så, at en prostitueret, det er en, som tilbyder samleje og andre seksuelle ydelser mod betaling. Det er meget vigtigt, at vi lige her kigger på, at der står og andre seksuelle ydelser mod betaling. Det vil sige så, at det er når man gør et eller andet, der er seksuelt for modtageren. Det kan være noget som at træde på en kage, og så lave en video af det, og så sælge den. Så har man lavet en seksuel ydelse, det vil sige så, at man sugardater ikke, eller noget, man er rent faktisk prostitueret ifølge den danske ordbog. Næste ord, det er så sexarbejder. Og der står, det er en, der tjener penge ved at sælge seksuelle ydelser. For eksempel som prostitueret. Der er vi igen ude i, der står ikke handling, der står ydelser. Og vi går så videre til escort pige. Hvor til der står prostitueret kvinde, der sælger seksuelle ydelser til en kunde i dennes hjem, på dennes hotelværelse eller lignende. Igen står der ydelser, ikke handlinger. Og næste ord vi der, det er så call. Hov. Sådan. Call girl. Hvortil der også står prostitueret kvinde, der tilkaldes telefonisk, ofte som ledsager for retningsfolk ved selskaber eller lignende. Men call girl er altså en prostitueret kvinde. Og hvad var en prostitueret kvinde? Det var en kvinde, der solgte seksuelle ydelser. Jeg håber, at vi har lidt tid, fordi vi har altså et par definitioner nu, vi skal igennem. Den næste, det bliver luksus. Lyder. Hvor til der står prostitueret, hvis kunde primært meget velstående mænd. Igen prostitueret, igen prostitueret. Det var en, der solgte seksuelle ydelser, ikke handlinger. Nu kommer vi så til mit absolut yndlingsord. Hår. Jeg ved ikke, jeg er bare gammeldags. Der står kvinde, som bedriver hår, prostitueret kvinde, gammeldags eller historisk. Hvad var det, jeg sagde, jeg var gammeldags? Og så kommer vi til det ord, jeg bruger allermest om mig selv, som er luder. Og der står så pænt kvinde, som tilbyder samleje og andre seksuelle ydelser mod betaling. Og så har vi en af de lidt ældre her. M-A-S-S-A. Sjø. Pige. Så. Og der står også bare pænt prostitueret kvinde. Det har vi så mange gange sagt nu, så det behøver vi ikke sige mere. Og så tager vi også lige, nu vi er i gang, gadepige. Lige et øjeblik. Og der står så prostitueret kvinde, der trækker på gaden. Simpelthen, vi har været igennem det flere gange nu. Og så har vi det aller sidste ord, som bogstaveligt talt bare er en glamoriseret version af at være prostitueret. Det er sugar dating. Og jeg gider ikke diskutere med folk, når I bliver sure, siger det ikke er prostitution, for i betydning af vores danske ordbog står der sugar dating. Er en form for prostitution, hvor den ene part, typisk en velstående ældre mand, giver den anden part, typisk en yngre kvinde, gaver til gengæld for samvær, intimitet og sex. Det her, det er jo så alle de dejlige definitioner af, hvad det betyder at være en luder eller prostitueret. Inklusiv det at være sugar dating, det er de pæne definitioner, der står i den danske ordbog. Jeg glæder mig til næste gang, hvor vi tager en helt anden form for emne og snakker om, og så håber jeg, I gider at lytte med til den tid. Skål is out.